Er det klipper, den her? Nej, en sort. Nej, det er Pluto. Nå, Pluto? Nå. Ja. Den har jeg øvrigt også lavet for mange år siden. Planteforædler Erik Thyberg og landmand Niels Jørgen Westphal er på markvandring på sidstnævntes landbrug ved Als. Her dyrker en gul raps og hvid raps side om side, kun adskilt af en landevej. Opfinderen af den hvide raps er Erik Thyberg, der har sine rødder i Thy. Nu kan jeg så det der planteforædling, så kunne man lige så godt bruge det til noget nyttigt. Og så at lave en raps, der skulle sprøjtes som ud, det tog det var sådan en vældig nyttig ting. Kunne man nu spare en sprøjtning eller to, så er det også kroner og øre, det drejer sig om for os, der avler. Jamen her er en med nogle glimmerbøsser på. De små sorte dyr, der kravler rundt der. Og de små sorte sultne insekter kan langt bedre lide gult end hvidt. Nu når vi kigger i de hvide herovre, jamen det kan vi faktisk ikke finde nogen nu. Hvis det er mod over i det gule, det kunne vi sagtens finde noget, det så vi før. Ideen til at udvikle en hvid raps opstod for mange år siden. Inspirationen til den nye raps er hentet ved de danske badestrande. Så var der nogle piger, der sagde, at det var godt nok en god idé at lave rapsblomster hvid, fordi så kunne være, at glimmerbøssen ville undgå dem. Fordi de kunne ikke gå i fred for glimmerbøssen, når de havde gule bikinier på. Så den kommer faktisk fra de der badedragter. Arbejdet med at udvikle den hvide raps har efterhånden stået på i 17 år. Folk de har troet, at det var helt umuligt, så er de gået rystet på hovedet i 15 år, men så nu her, de sidste par år, så er det ligesom holdt op, og nu begynder de nærmest at måbe lidt. Jamen jeg tror, at han er genial. Det er da helt klart, det ikke og det er det samme med kvinder, ikke? De bliver jo også tiltrukket nu, de flotte farver og alt det der. Ja, og det kan glimmerbøsserne jo også. Er det min mening, smager de små bedre? De smager anderledes i hvert fald. Ja. Faktisk smager det hvide rapsblade så godt, at de nu bliver brugt i færdige salatblandinger. Det er sådan en mild kålsmag, så jeg er faktisk lidt spændt på, hvordan den her nye produkt der vil slå ind. Og hvem ved, måske bliver Erik Thyberg en skønne dag meget rig takket være den hvide raps. Og det kan blive alt fra sådan en mindre biindtægt til en restaurationsbesøg til en kæmpe indtægt. Så jeg har lidt som Bill Gates har, dengang han var ved at flytte ud af garagen. Man ved, at man er i gang i noget, der kan blive stort, men man ved, hvor stort det bliver.